Hej igen. Det er mig og Lukas, der taler her. Det er mig og Christoffer igen. Woohoo! Det er part 2. Gamerne fra Gentofte og Building the tower. Ja, vi skal op og lave tårn, og vi har masser af wood. Jeg har masser af wood. Jeg har også nogle stykker. Jeg tænkte her, at vi kunne... Okay, hvis jeg begynder at bygge et tårn her, så begynder du at bygge et tårn der. Altså, jeg begynder at bygge her, og så begynder du at bygge derovre. Her? Altså, når du siger tårn, hvad er det så for et tårn? Så mener jeg sådan en her, der kan måske gå lidt ud på sådan en måde. Bare prøv så. Den skal gå ud med 2 blocks, eller 3 blocks. Og vent, jeg skal lige lave wooden planks. Fuck, jeg har ikke nogen visuelle, jo, du har her. Det kan du sgu da bare lave i din inventory. Det tænker jeg sgu ikke lige på. Okay, og så laver vi stiger her. Sådan op. Shit. Yeah. Hell yeah. Found myself some coal. Jeg går hele tiden på de der. Så plant den igen. Prøv at se, Luke, sådan det her, ikke? Kig. Så skal den bare gå langt op, ikke? Og så laver vi stige. På den måde, Tom. Ja. Hvor mange blok sagde du? Det er bare 3 bloks ud. Got me the nabbit. Just my words. Hvordan? Og så stiger op. Ja. Tænk bare lige. Ja, det er så vores tårn her. Woohoo! Vores mega epic sejtårn. Præcis. Og jo, hvis I kender, eller har noget, for eksempel på Heroes of New Earth, Dota, Warcraft, whatever, WoW, så sig lige hvad det hedder, og så altså noget. Kan vi blive venner? Men dog. Prøv at kig lige hen på mig, Luke. Men jo, og... Luke, prøv at kigge hen på mig. Kig lige. 2 sekunder. Du er næsten ikke nær. Jeg har masser. Hvor højt skal vi lave den? Kig. Og så har jeg tænkt mig at bygge et eller andet. Det skal være på sovekammeret, okay? Så vi sover heroppe, okay? Deroppe. Altså, jeg tænker sådan, why not? Ja. Rolig belåning, den har du lige... Du behøver ikke gøre det helt ens. Jeg bygger nemlig mit, du bygger bare dit. Farm, så sådan cool. Jeg har lavet mit værelse her. Dit værelse? Mit værelse. Det laver jeg nede i vores stue. Kan man godt kalde det. Hey, hvorfor laver du nu et nyt tower? Nej. Ikke noget. Hvad så er I talking about? Hvordan fanden kommer jeg ned, Lukas? Hop. Men mindre jeg hopper ned i vandet. Så hop ned i vandet. Wee! Hvorfor filmer du ikke mit epic spring? Du sagde ikke, jeg skulle. Fuck dig. Nå. Hvor er den? Han er nede i huset. Men baby! Her har vi en dejlig udsigt. Over vores dejlige... Prøv at se de sjove towers. Men jo. Ja, det er lige videre. Hvad fanden laver du? 2 sekunder. Cheater? Hvor er du dårlig? Det er så. Ej, du not. Nå, men vi har desværre en, der snyder. Pisse irriterende, han bruger også X-ray mod. Ligesom dig. Nej, det gør det ikke. Goddammit nabbit. Goddammit nabbit. Jo, please comment, og hvad ellers I nu kan, for det vil være ret dejligt. Yeah. Vi er nemlig nye på YouTube her. Jeg tror, vi startede i går med at optage. Prøv at se.
Luke, se mit epic sejtårn. Prøv at kigge. Griner. Jeg vil også lave sådan noget lidt af det. Okay. Du snider for meget. Ikke lige nu. Ikke lige nu. Nej, men før gjorde du. Man. Kan du huske, hvad sengens IP er? For jeg overgår altså ikke ud at finde den. Jeg har rule. Hvor meget har du? 1. Altså, det fandme ikke noget. Nej, hvor er det noget. Hest. Okay. Iskoldt. Jeg har det faktisk ret varmt. Oh. Her, Luke. Oj, hvad lavede du? Det gav en seng. Oh, thank you. Buff. Hey. Jeg hader de her senge. Jeg vil bare have den der. Sådan. Hvorfor har du lavet din så stor? Min seng. Nå, nej, dit værelse, tænker jeg. Så vil jeg min skal også være en lille smule der. Jeg gider ikke have sådan en fesen værelse. Der skal flere etager. Virkelig? Ja, så skal de gå sammen, så laver vi sådan en bro over. Ja, godt ind. Farm, så sådan en kog. Hej, Lager. Hav. Du kan stille ligner altså ikke en bro. Det behøver det skam heller ikke. Oh shit. Nej, for satan. Epic. Nej, det var det godt nok ikke. Hvordan synes du selv, det gik? Hej, Lager. Hej. Nå. Rook. Vi laver en bro her. Giv mig lige nogle stiger. Jeg har ikke stiv. Ingen. Nå, kan du selv gøre det? I don't want to cheat. You need to. Skal jeg op bare kigge over det? Ja. Kun hvis den forsvinder, Lukas. Nej, men prøv at se. Hvordan fanden er det nu, man laver stiger? Det kan jeg ikke huske. Det er pinde. Er det pind? Nå ja, det kan man jo selv regne ud. Netop. Bare giv mig 64. Men det er så ikke Luke. Ja, er det i røven på dig? Yes, vælg lige 2 sekunder. Jeg skal bare lige finde. Her, Luke. 64. Du ved mange. Har du selv lavet dem? Mm. Nice. Mm. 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 Nå. Sådan cirka. Ja, det er en sej bro, jeg har lavet. Bro. Når vi hører sådan en bro. Ja. Hvorfor skulle jeg så lave min bro? Nå, men jeg tror, det bliver for det her afsnit. Skal vi gå nu? Den er på 9. Nå. Vi Ja, ses, drenge. men vores tower er sådan næsten færdig. Yep. Ja, vi Kom kan max til- optage 10 minutter, og der er gået 9. Så. Og kom tilbage til næste afsnit, som vi vil kalde Finding Food. Ja, never ting.